I forbindelse med genopførelsen af bombeangrebet på Zeppelinbasen i Tønder i 1918, er DK Syd på stedet for at optage begivenheden 105 år efter angrebet. Vi bringer her et uddrag af historiker Kåre Johannessens spændende foredrag om, hvordan datidens fly blev udviklet til rigtige jagerfly. Sønderborgs gader vrimler med folkedragter og munter spillemandsmusik, der lyder fra byens torve og pladser i forbindelse med Spillemandskredsen og Dans Danmark Folkedans Landsstævne 2023. Som en del af begivenheden gennemføres en koncert i Christianskirken. Her under ledelse af Dorte Hofland er en gruppe spillemænd fra hele landet samlet for at give publikum en munter oplevelse. I DK Syds reportage lytter du til melodier fra fire flittige alsing, der over tid har samlet melodier og nedfældet disse for eftertiden. Den ældste nodebog er dateret 1844. Der er til lige fællessang med nogle af Martin N. Hansens sange, heriblandt den kendte Madeleine. Vores sognepræst Tamira Marianne Jørgensen fortæller lidt om sønderjydens liv. Bliv frivillig praktikant hos DK Syd. Jeg hedder Freja, og grundet med ønsker om at studere medievidenskab, er jeg i forpraktik hos DK Syd. Som præstuderende er jeg praktikant hos DK Syd i 5 måneder, hvor jeg her opnår kompetencer og relevant erfaring, som jeg anvender til fremtidig ansøgning om studieoptagelse. Selvom jeg kun har en STX i bagagen, har jeg fået lov til at bruge kræfter med en masse forskellige opgaver. Jeg indgår i processer som idéudvikling til kommende rapportager, research, tilrettelæggelse af kommende udsendelser, jeg medvirker til optagelser, og jeg har været tovholder for produktion af flere programmer. Herunder programserien Jul i Grænselandet. Lene, vil du give en kort præsentation af dig selv? Udover dette har jeg haft en stilling som PA og redaktør på SoMe, samt været til spændende workshop om formidling af den gode fortælling. Så ønsker du at få erfaring inden for digitale medier og tv-produktion, og har du det fint med at flytte dine grænser, så er DK Syd mine varmeste anbefalinger.